Hallo alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en ny dejlig Cassiopeia-video. Den er savnet, jeg ved det. Jeg er kommet hjem fra ferie. Det er dejligt at være tilbage og lave flere videoer til jer. Jeg har virkelig alt for mange ting at snakke om i denne video. Så det er egentlig bare med at komme i gang. I ferien, der har jeg også været på. Fordi jeg kunne ikke holde ud. Ikke at spille helt seriøst. Det skal vi lige have fjernet. Men nogle af de skarpe kan måske regne ud, at det her og Dianfram, det er på grund af de her villagers, at jeg skaffede dem faktisk her til morges. Eller her i går aftes. Never mind. Her har vi tre. Skal vi lige se, har de breedet herovre? Nej, ikke endnu. Men Iron Golden Farm, den er i hvert fald ved at komme op og køre, og det er dejligt. Skal få en masse dejlig iron. Men i ferien, så har jeg været herinde, faktisk i lang tid, hvis man kan kalde det sådan. Ret tit har jeg været derinde. Der er sket en masse ting. Der er sket alt for mange ting. Breum har livestreamet i 18 timer. Props til ham. Det så jeg også lidt af. Så det har egentlig bare generelt været godt, synes jeg. At være på ferie, det var dejligt. Vi var nede ved poolen en masse. Nogle af jer har måske også set mig på EverPP. Så det var dejligt. Og jeg har fået clearet alt det her, fordi... jeg har fået clearet alt det her. Virkelig alt det her. Alt det her, imens jeg var på ferie, fordi det er bare sådan, når man ikke er særlig god connection, så er det jo egentlig bare min, eller jeg faktisk ikke er mine, hvor man bare kan hugge, så det var rigtig kedeligt, men så har jeg spist alle mine ting engang, men så er det heldigt, at vi har fået en Enderman farm op at køre, som I højst sandsynligt allerede har set, virkelig. Det her, det skal ikke være græs. Det her, det er i hvert fald noget af starten på mit jordhus, men det, jeg regner med at lave den der trappe off-cam, fordi den er ikke så spændende. Så det... Men min tools har også renamed. Den hedder hashtag YOLO, Unbreaking 3, Protection 3, Feather Falling IV. Det er dejligt. Prins Kanelstøv, det er der en god grund til. Det er egentlig fordi, de er en af de første fisk, vi fik, hedder Prins Kanelstøvle. Og så tænkte jeg, det kunne være sjovt at bringe det på banen igen. Så har vi... This is Jasper! Bare lukke to sig. Okay. Ja, så vi er lige vendt tilbage. Så er vi tilbage igen. Det var bare lige de der små to sekunder, han skrev. Men vi var nødt til This is Jasper! For dem, der ikke rigtig forstår det, så er det fordi, der er, jeg tror filmen hedder Spartacus, du know. Men så siger han sådan, hvor han skubber en ud over en klippe, whatever. Jeg har bare set nogle memes med det. Og så siger han, this is Sparta. Og det regner altså med, at det er Spartacus. Så this is Kasper. Så er min økse Chip and Chop. Det er egentlig også mest for de dage om vinter, så kunne jeg godt lide at se det der. Chip and Chop, eller hvad det hedder. Så Chop, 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 Chip and Chop. Er ikke sjov. Så har vi Dirty Dingen. Det er bare mest fordi det er jord, vi graver. Ja. Spændende, hva'? Vi har fået en Enderman farm på køre jo, så gå ind og tjek de andres videoer, fordi jeg gider seriøst ikke vise det. Alle har vist det i deres videoer. Bare gå ind på en af... Godt kastet. Så har jeg også planet spruce wood træer. Kan ikke huske, hvad jeg skal bruge dem til. Nå, jeg er til mit dirt hus. Ja, det er rigtig nok. Nu har jeg bare fået vist noget af det, så nu synes jeg faktisk, at vi skal gå til det, vi faktisk skal. I dag, der skal vi faktisk bygge shoppen. Det er jo rigtig lang tid siden, at sidste Cassiopeia episode var der. Men det er faktisk sygt lang tid siden, nu jeg tænker over det. Men i den der byggede vi jo egentlig shoppen. Men så sagde Breum og en masse andre, jamen det er lige midt på vejen altså. Men der var ikke nogen vej, og jeg havde sat et skilt før. Så det er sådan pænt træls. Men jeg sagde, okay, jeg river den ned. Jeg havde faktisk bygget den helt færdig. Der sad jeg og snakkede med Crafty Tank, det er så pænt lang tid siden.
Og så får jeg en besked, jamen for fuck, lad købe et stort shop der, mand. Så, ja. Yeah. Så nu skal vi opbygge den igen. Jeg har vist ikke det der papir længere. Ej, nose. Nå. Det er også helt jorden. Jeg skal bare prøve, jeg tror den var 11 gange 9, et eller andet. Det må vi se på, ellers må jeg bare lave en lille remake igen. Men hvorfor recorder jeg, når jeg er på vej hjem? Nå, okay, det er nok fordi, jeg har en masse ting at snakke om. min resource pack, den er Kiasper pack. Det var faktisk meningen, at jeg skulle være ud til download ved mine 200 subs. Men det er sådan lidt, jeg har ændret en hel del på den. Fordi jeg faktisk ikke engang er helt det. Jeg troede, de her cobblestone var ændret, det var det ikke. Men jeg ændrede tools'ene, det er tools'ene for Redcraft, eller R3D er det faktisk. Dem kunne jeg bedre lide end de der almindelige tools. Men nu hvor vi alligevel er i sponsor, har vi også fået en beacon op. Jeg ved ikke, om den er helt fuld. Ja, det er den højst sandsynlig. Snuppe den der pøl. Ja, ja. Hey, her har vi breven. Giveaway. Er det, hvor man bare må tage en? Wow. Men i dag, der skal vi jo bygge shoppen. Jeg havde faktisk planer om at bygge den der. Jeg havde lige gjort plads til den. Og så da jeg logger ind igen, så ser jeg, at Grip, han har bygget den her shop. Står du og mangler en hest? Bestilling i dag. Men det er egentlig bare sådan en normal shop, hvor han sælger ting for jern. Jeg kunne faktisk godt overveje at købe alt det her, men jeg har virkelig ikke særlig meget jern. Eller diamanter for den sags skyld. Det kan vi faktisk lige se i min ender chest, hvor end den er. Nå. Men vi skal i hvert fald bygge den her, så det håber jeg håber da i hvert fald, at det er et bedre sted. Men jeg tænker bare lige, at imens at jeg bare lige clear alt det ud, så har jeg en masse ting at fortælle. Men jeg vil bare lige få gang i tingene, og så ses vi lige om lidt. Så har jeg simpelthen fået bygget starten af den, fordi at I havde jo allerede set sådan cirka, hvordan det så ud. Men ja, det var egentlig bare det her red sand her, så det er bare dejligt. Nu skal vi til at starte med at indrette det. Men det vil jeg bare lige gøre lidt, mens jeg snakker lidt, tror jeg. Vi skal huske, hvordan det er. Det kan jeg sikkert ikke. Men det må jeg lige finde ud af. Okay, jeg har en masse ting. Jeg har snakket om min resource page, ændret nogle ting og sådan noget. Den kommer ud til download på et tidspunkt. Ved virkelig ikke, hvornår. Men nogle af mine venner har den. Sådan er det jo. Enderman Farm har jeg også snakket om. Min ferie, altså, det har jeg vel også snakket om, den var rigtig god. Det var dejligt. Og imens jeg var på ferie, så havde jeg faktisk også skrevet en hel del med en, der hed The Nature Girl på YouTube. Jeg snakkede også med en her i går sammen med Crafting, men så skulle hun eller andet, så ja. Men det var meget hyggeligt. Jeg synes, I skal ind og tjekke hendes kanal ud. Jeg synes faktisk, den er fed. Hun har ikke en mic lige nu. Eller, det har hun. Den er bare ikke særlig god, men hun får vist en nyt headset, når hun er fødselsdag, eller hvad det er. Og så indtil videre, så laver hun bare sådan nogle speed-ting. Hey, hvad er det? Fra Jacob. Hvordan kan jeg overse den? Men den er ikke signed. Jo, den er signed! Nose. Men den skulle jeg bruge. Nå. Nu kan jeg ikke engang huske, hvad det er. Jeg skal bruge sådan en fanskate ting. Det var den, jeg ikke kunne finde ud af at lave sidst. Så meget kan jeg huske. Bum bum. Så er det sådan der. Yes. Sådan. Så skal jeg... Er enderchesten her stadig? Please. Hvad? Eller bare rapet alle mine ting nu, eller hvad? Det er altså ikke godt. Så har jeg skrevet nye videoer. Jeg lavede jo den der afstemning for... Om jeg skulle lave Super Mario Cat, eller Cat Mario, eller hvad det hedder. Eller Pokémon. 2 sek. Så er vi simpelthen tilbage igen. Jeg troede egentlig bare lige
min forældre ville komme ind. Det var sådan derfor, at jeg afsluttede før. Så altså, jeg har bygget bare en lille bitte smule videre her. Og røb det her ovenpå. Men jeg er simpelthen løbet tør for sprue, eller dark oak hedder det. Så det skal vi lige overhugge lidt af her. Jeg har også ændret designet lidt, fordi at før der var det bare sådan en stor klump, og så... Det er sådan ovenpå, der er sådan et værelse, man ikke rigtig kunne bruge til noget. Synes egentlig bare, det skulle være der for. Men jeg tænkte, man kan alligevel ikke bruge det til noget, det fylder bare det hele. Så i stedet for, så havde jeg lavet et lille skilt. Og jeg tænker, jamen, hvorfor en shop skal der være, man? Altså, du just, vi har jo ingen idé om, er det en pony shop, siden du hedder The Rainbow Pony? Kan man købe dig i den der shop? Ej, det kan man altså ikke. Det er en gratis ulle shop, hvor man kan købe ulle. Nå nej, det er det jo egentlig ikke. Det er rigtigt. Det var det, jeg altid ønskede mig. Nå nej. Det skal være sådan en shop, hvor at skal vi lige se, om jeg kan bygge og snakke samtidig. Det snakker på et andet emne. Det kan godt være lidt svært, synes jeg nogle gange. For eksempel. Sådan her. Men det skal være sådan en derp shop, hvis man kan kalde det. Det er det jo egentlig også. Det er det. Bare hvor de andre herinde på Cashopire, det bliver verdens ringeste shop, jeg siger det bare. De andre herinde på Cashopire, de kan betale lidt. Jeg ved ikke for meget, hvad prisen bliver. Og så kan de... hvis nu det er jo egentlig bare en enkelt episode, eller whatever. Så i en af deres videoer, så kan de kan betale til, siger de, hey, du skal lige være med i en af mine videoer. Fordi det her, det går ud på, at jeg er baggrundsting i en af deres videoer. Der er nogen, der tænker, jamen, er det så bare fordi, du synes, du er så famous, og så de vil have dig med? Nej, men det er sådan, at de må kontrollere mig, de må bestemme alt over mig. I den video, de optager. Så de må dræbe mig, de må ikke grief eller sådan noget. De må sådan teste med mig, hvis man kan kalde det sådan. Sige det sådan. Fordi jeg gider ikke dø med alle mine ting på, så dem tager jeg højst sandsynligt af, bortset fra mad eller andre diverse ting. Og jeg kommer ikke selv til at optage det. Fordi det skal være noget eksklusivt på deres kanal, så. Og jeg tænkte bare, det ville være en sjov idé. Og for de skarpe, så hvis de ser Hermitcraft, så ved jeg også godt, jamen det er jo også det Kiralis, han gør. Ja, det er det. Jeg er mega ligeglad. Jeg tænkte, at det kunne være sjovt at lave, og hvordan vinder? Der vinder forkert. Fordi nogle gange kan jeg virkelig være en derp, og så, ja. Jeg vil bare lige prøve, bare for sjov egentlig, jeg vil også gerne prøve at være sådan en, der bare er med i en andres video der, og så må de bestemme over mig. Det kunne jo være, der er nogen, der havde mega meget sjov med det, men... Men så er meningen så, at de skriver til mig på Skype sådan... Jamen, hvornår er du klar, altså? Og så... vi sidder ikke i et Skype-opkald. Du skriver bare, for eksempel... kom her. Eller sådan noget. Og så kommer jeg derhen, og så siger du sådan... Jamen, nu skal vi lige gøre det her, blablabla. Ikke også? Så det er basically det, der går ud på i den her shop. Jeg håber i hvert fald, der er nogen fra Cashfire, der vil bruge den. Det kunne jo være sjovt. Jeg vil i hvert fald godt bruge den sådan. Okay, nu skal vi have ham med min video, og så kan vi gøre lige, hvad det er, vi vil. Så kan vi for eksempel sige, hvis nu vi tager... Hvad skal vi sige? Wham Wham. Så tager Wham Wham her. Okay, du står her. Så er der for eksempel en masse TNT eller sådan noget. Du går derover. Eller sådan noget. Eller så døber jeg, og så hvis nu du er ved at lave noget, eller nu giver vi et eksempel, hvis nu det er mig, som der har købt en. Så recorder her, ja, og så skal vi i dag, og så ser man bare sådan dernede af, så ser man bare ham her, gør alt muligt, det kunne bare godt være lidt sjovt. Fordi inden for Hermitcraft, så er der en, der hedder Slipgate, tror jeg det er. Han havde nemlig sådan Crypt Keralis, det lyder lidt underligt. han havde sådan Crypt ham, og så gjorde han alt muligt sjovt med ham. Det var meget sjovt. Det tænkte jeg, det ville jeg også gøre, fordi jeg gider ikke have sådan en shop, ligesom gribe. Ikke fordi det er dårligt, det er faktisk rigtig godt. Men der var bare ved at have et par stykker endnu.
hvor man kan købe sådan forskellige blokke. Men det var også dejligt. Men jeg tror egentlig bare lige, at jeg vil blive færdig med den shop, og så ses vi lige om lidt. Ja, som I kan se, så er vi nået ret langt her. Faktisk rigtig, rigtig langt. Og jeg sagde det, at det skulle være derp shop, ikke? Og I gjorde det! Oh my god! Nej, derp. Det var faktisk ret sjovt, fordi det skulle være en derp shop. Og så derpede lige for med, at jeg hele tiden... Jeg var herovre. Så skulle jeg herover, så ville jeg have ramt her, men så rammer jeg dernede, og så prøver jeg igen, så rammer jeg hele tiden kanten. Så synes jeg bare lige, skulle vide. Det her, det skal forestille mig med et derpansigt. Det eneste, der mangler nu, det er gul uld til mit hår her om bagved. Fuck, det ser dumt ud, at det ligner en eller anden bjørn. Det er nok også, fordi jeg ikke har kvarts. Vi kan bare sætte det til hvide uld, pt. Det er nok det bedste. Nja. Åh, jeg klarer det, mand. Hardcore bakku. Ja, det er fint nok. Så skal vi bare have noget gul uld. Jeg skal lige se, om jeg har mere, ellers så køber jeg noget for grip. Kom her. Ja da. Det eneste, der mangler nu, det er de her dandelion. Får man kun én. Men jeg vil lige vende tilbage lige om lidt. Så er vi et helt andet sted. Wayne, han skrev, at jeg skulle komme herover. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg skal, men jeg har bare lige hurtigt lagt mærke til, hvor han har to portaler. Men okay. Så jeg går bare igennem. Det er sikkert en fælde, men please, no. Hallo? Wham. Er du her? Er ved din base? Der er en eller anden, der siger tju, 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 tju. Er dem her? Ah. Ej, det er smart. Så skal man jo ikke engang røre en finger. Kun gå. Hallo? Wow, deroppe. Shit. Nå, det er sikkert et andet portal. Okay. Jeg styrer på det. Ja, jeg ved det godt. Prøv at se. Så kommer jeg derop. Eller hvad? Skal man gå sådan her? Og så sådan her. Kommer ned nu. Når han kommer ned til mig. Okay. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Hvad er det der? Er det en trapper? Hallo? Hvem? Er det en træfarm? Det er en base. Hvordan kommer man... Kommer man... op? Ah... Ja, okay. Så går man simpelthen bare sådan her. Så står man lige her. Så går man sådan her. Smart. Ej, den er jo simpel, den her. Gør man så det igen? Så man skal simpelthen hoppe her. Wow! No! Jamen. Jeg tror lige, vi hopper ned her. Jeg lagde mig. Jeg har nogle af dine ting. Du er nødt til at skyde skot. Okay. Har nogle af dine ting. jeg tror det var hans. Og jeg måske skulle bare lige kaste dem her. Her, det var hans, det var hans. Her, det er hans, det er hans, det er hans, det er hans. Jamen det er sådan man kører wham wham style. Det ligger spændt derovre. Jeg håber ikke, det går ned, jeg tager jorden, fordi det... Havde han to skovle på sig? Det giver mening. Jeg ved ikke, hvad for noget, der er hans, og hvad for noget, der er mit. Det kan jeg simpelthen ikke huske. Jeg havde alt muligt junk på mig. Server lag. Nej, okay. Måske ikke.
Nej, men jeg kan jo ikke forstå, hvorfor kan jeg ikke samle de her ting op? Vi kan godt smadre den her. Ja, jeg har plads i mit inventory. GG, wait, wait. Prøv lige at ændre pøle derop. Der er godt nok gang i Bearshop. Bearshop, jeg så han havde lavet den. Altså, han til genbrugsservice, tror jeg det var. Okay, har feather falling. Håber ikke, jeg dør. Ellers så, det her ting har jeg på. Godt. Skal jeg se. Jeg skulle være, om det var Whammer, der var der, men det var sådan en kylling. Oh. Og så er det bare sådan, åh, oh, lige så stille, så puh. Okay, okay, kom så. Jeg lagde mig. Jeg gjorde det. Kom så, wham. You can do this. Hvis du ikke har en ender pearl, så tag en. Yeah. What? Nå. Okay, så er det vel min tur. Jeg lagde mig. Jeg gjorde det. Hvorfor? Nose. Kommer ned igen. Tag du selv dine ting. Jeg kalder også det. Jeg ved ikke. Jeg tror bare ikke, du kan det der med at ændre på lige nu. Går så sådan her? Det er da også dumt, man skal skyde skrot. Så han en træffer ham. Jamen, det er da dumt, at man skal skyde skrot, mand. Wham, hvad? Feather falling! Yes! Oh! Shit, feather falling! For the win! Ja, jeg tror lige, vi går tilbage. Så vil jeg nok snakke lidt med... Wow! Creeper! Åh, det var bare hans buffer. Og det er smart. Han er bange for, at de springer. Jeg lagde mig. Ah, okay. Tror jeg, at jeg skal tilbage og bygge shoppen færdig. Så ses vi lige om lidt. Inden vi går derover, så... Jeg er lige her. Hallo? Han siger, han ikke kan se mig. Mohaha. Mohaha. No way, way. Skal vi have lidt sjovt? Jeg ved ikke, hvor jeg er. Hans ting ligger stadig spredt rundt omkring. Han tager dem ikke engang. Hjælp. Det vil gøre. Bare stå helt stille. Hvordan er man sådan der? Gør dig glad. På denne dirt blok. Her. Kom her. Nu har jeg dirt. Okay. Ja. Skal vi sådan her. Vi har... Nej, hvad? Stay in. Kom nu. Så fanger vi her bare her. Haha. Haha. Det er mega underligt. Nose. Jeg går derned. Nej, du skal ikke smadre det. No. Nå, okay. Jeg skal også gå tilbage nu og lade være med at døbe rundt så meget. Ikke alligevel. Han valgte faktisk at gå ind i det her. Jeg har ikke med en jord, så du får noget græs. Mm.
her ser vi så Wham Wham. Han er bare et naturligt væsen af en... Ja, en udstilling. Ja. Kom til Wham Wham... Wham Wham... sted. Her ser vi så Wham Wham... Vent lige, jeg skal lige have et skilt. Wham Wham... Smith... Den ustyrlige... ting. Det skal jeg have screenshot af. Blum. Så fik vi også set det. Jeg tror altså, der stadigvæk ikke, at vi bygger videre særlig meget på shoppen lige nu. Det kan være, at de andre kommer herhen. Det må vi lige se. Vi ses næste klip. En udstilling, det spiser guld. Okay, det ser ud til, at der ikke... Jeg er den nye Wham Wham Smith. Mwahaha. Det ser ud til, at der ikke er nogen, der gider at komme, så det vi... Så er det derfor, jeg egentlig kunne samle ting op. Genius! Jeg elsker det med, at han ikke kan se mig. To sek. Nej, jeg tør ikke derude, fordi så flygter han. Du har ikke min YouTube-kanal, lol. Hvem ved? Mwahaha. Velkommen tilbage til ham, jeg er den nye Wham Wham Smith. Jeg ved ikke, ham her Wham Wham, den gamle Wham Wham, han er et eller andet underligt sted. Der er i hvert fald en figur af ham her, som der ser meget godt ud med. Det kunne være, at vi skulle sætte ham fri. Se, han er jo helt i chok. Ah! Haha, det er da god med dig, lol. Vil du ud? Fordi jeg elsker, det må jeg gerne. Se, han er helt i chok. Han er på sådan... Den her video, det var ikke rigtig det, jeg ville bruge den på. Ja, okay så. Okay så. Måske skulle vi lige holde dig ud af en. Så skal vi sætte ham fri. No, han dræber mig. No, han dræber mig. Nej, please no. Please no. Skal nogen andre pølse klar? Yay. Ej, det tør jeg ikke. Flygt. Jeg skal bare så langt væk fra ham som muligt lige nu. Jeg tør ikke. Løb. Åh, man kan bare se det derfra. Ej, hvor er det pænt. Og nu vil jeg klippe tilbage til shoppen. Fordi det er med mindre, at han er på at dræbe mig alt muligt. Så er spørgsmålet bare, hvordan jeg kommer tilbage. Det må vi se. Vi kan bare se ham derovre i distancen. Nå, ses lige om han lidt. Er lige deromme. Jeg er virkelig bange for, at han ser mig. Stopper der. Du og jeg Spotify. Jeg bruger ikke rigtig Spotify. Så. Stopper der. YOLO! Ses. Wham wham. Jeg gjorde det. Åh, jeg gider ikke stream. Nå, men vi ses. Nå, vi er tilbage. Så er vi tilbage i spawn. Jeg har lige været forhentet med gult uld, fordi det skulle jeg bruge. Eller, dandelion. Og også han sagde, at han havde nogle solsikker, fordi det kan man jo også godt. Så får man også det her dandelion. Men jeg var derovre, og han havde dem, ikke? Så han er en bit af løgn, og han er... her. Jeg skal se, det er mig. Men hvis vi ser i forhold... Hov. Kan I se en forskel? Øjnene. Det er fordi, det skal... Giv. Fuck, jeg havde det. Ja, det skulle egentlig være derp, så jeg gjorde det så godt, jeg kunne. Og herop så skal der egentlig bare være en masse bone meat her, så... Sådan der. Nu har jeg ikke nogen andre pølse. Det er sådan pænt høres. Men det er dejligt, at vi nu har fået en endermand før på køre. Fordi så kan man bare lige gøre sådan her. Miu! Åh, det er godt kastet! Åh! Please, sig dig nok. Jeg gider ikke til at gå tilbage for at hente en masse gult. Yes! Hvad? Kan I ikke fjerne den? Hvad nu det? To sekunder. What? Oh, ja.
Sådan er. Det var bedre. Jeg ved ikke egentlig, hvad der var der galt, men ja ja. Så det er basically det. Det eneste, vi mangler nu, tror jeg, det er at skrive en bog og sådan noget. Der skal være en ender chest her, men... vi mangler sgu det. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal have der, så vi bruger bare noget ud. Bare for sjov. Så er spørgsmålet, om vi har en nok. Jeg håber, at det er alligevel blevet en god episode. Imens jeg går der, skal jeg også lige snakke om USA, fordi det holder vi nemlig rigtig snart. Vi har fået holdene at vide, og jeg synes egentlig, det er noget ret god hold. Så jeg glæder mig til det, virkelig. Jeg vil ikke sige for meget om det, så bare, jeg siger bare, glæder jeg rigtig meget. Så har jeg skrevet thumbnail på Shaders, fordi den survival games video, som jeg har lagt ud, når den her video kommer op, der er thumbnail nemlig taget, eller det billede, det er taget med Shaders. Fordi jeg synes, jeg kunne være en god ændring. Så her så skriver vi info plus priser. Så skriver vi her betaling. Så skal vi skrive en bog, men det gør vi senere, eller så gør det off-cam. Men ja, det var sådan set det. Jeg vil smutte tilbage til min base, og så ses vi der. Mange tak, fordi du gad så meget på denne her, sådan... catch up video. Jeg håber i hvert fald, den blev lang. Nu var jeg optaget det, så jeg ved ikke, om den er lang eller kort. Men jeg har i hvert fald brugt rigtig lang tid på den. Så... inden at vi lige slutter, så vil jeg bare lige hurtigt sige, at jeg har her i dag, hvor jeg optager det her, købt en, mit navn er Kasper, tror jeg, som Breum har lavet. Han har skrevet det der, mit navn er Kasper, i 3D tekst, og så har jeg sat den ind på en spreadshirt, og så har vi købt den. Så venter, der går omkring en uge til, at jeg får den, så jeg glæder mig virkelig. Men det var sådan set det. Mange tak for det, du gør så meget. Jeg håber virkelig, du nåede den her underlige... episode update-agtig, for at jeg havde været på ferie, og jeg håber faktisk, at jeg kan godt se, at de der minispil-videoer, der sker ikke så meget på dem. I vil helst ikke catch fire, det kan jeg godt se. Men de tager også bare sygt lang tid at lave. Men, vi ses næste gang. Husk at give et like, hvis du kunne lide videoen. Dislike, hvis du ikke kunne lide den. Men så husk at skrive ned i kommentaren, hvorfor det er, at du ikke kan lide den som altid. Fordi hvis du bare skriver, eller hvis du bare dislike, så okay, er det fordi I havde wham-wham med i min video? At det kunne jeg ikke vide, så skriv det lige. Tak. Kommenter, hvad du synes om videoen, hvis du har et spørgsmål. Jeg har fået, jeg vil ikke sige mange, der er vel nogen, der spurgte, hey, kan jeg spille med dig? Så siger jeg altid, måske. Fordi nogle gange, det er mest om aftenen, så snakker jeg måske med Tang, og siger vi, ej, skal vi ikke prøve at spille med nogen? Nej, så, og så er der nogen, der spørger, så siger vi ja. Så det kunne I være. Husk at subscribe, hvis du kunne lide, hvad jeg laver. Jeg er oppe på de 266, når jeg op til den her, så det er jeg rigtig glad for. Og ja, vi ses bare næste gang. Adios!